Børnene er vilde med det. Man har strategi, man er mod, og så er man med nogen. Og man løber frem og tilbage. Det er rigtig sjovt. Fun Battle er et aktivitets- og rollespil for børn i skolealderen, som både kan spilles inde og ude. De ryger lige hen og vil være med det samme. Hvis man sammenligner det med et computerspil, et strategispil, så er det her bare den naturlige udgave, altså hvor man selv bevæger sig, i stedet for at man ser foran skærmen. I Fun Battle spiller 2 hold mod hinanden. Kom så rød! Med op til 6 spillere på hvert hold. Kom så hvid! Hver spiller har en velcro-vest på, et skjold som beskyttelse og 3 bolde til at kaste med. Når hvert hold har strategien på plads, kan Fun Battle begynde. Hvert hold starter ved egen base, hvor holdets fane er. Det gælder om at erobre modstanderens fane. Samtidig skal egen fane beskyttes. Sådan rent socialt, så er det på tværs af klasserne, på tværs af alder, og det er ikke sikkert, det er lige dem, man plejer at lege allermest med, som er med, ikke? Det er dejligt, at de finder på sådan noget, man kan lave sammen. Det gør det helt sjovere. Det første hold, som får modstanderens fane hjem til egen base, har vundet. Så er man glad. Brug fantasien, når banen til Fun Battle skal laves. For eksempel kan madrasser bruges som forhindringer og skjul indenfor. Hvis man får lov til at gemme sig sådan lidt, det er rigtig sjovt. Udenfor kan legepladsen eksempelvis bruges. Både ude og inde er Fun Battle god motion. Det går bare derud, og lige pludselig så er der gået en time. De opdager ikke, at så har jeg været i gang med at motionere. Det er hårdt og rigtig, rigtig sjovt. For os har den betydning, at der er nogle af de børn, unge mennesker, som måske har arbejdet for meget energi op i løbet af skoledagen, kan komme af med noget af den energi. I Fun Battle-tasken er der også 2 bonusspil. Bare man tager tasken frem, så er der altid nogen, der er klar til at være med. Det ene bonusspil hedder Maze Ball, hvor 2 hold spiller mod hinanden. Alle spillerne har en kølle, og så gælder det ellers om at fange bolden og kaste den videre til sine holdkammerater. Når en spiller fanger bolden med sin kølle inde i modstanderens scoringszone, så er der mål. Det er spændende at skulle prøve noget nyt. Det andet bonusspil er Vilkeball, hvor alle kæmper mod alle. Med velcro-vesten på gælder det om at ramme de andre med bolden. Du er ude af spillet, når du bliver ramt. Sidste spiller tilbage har vundet. Det var godt. Bestil tasken med Fun Battle og de 2 bonusspil på 60.dk.